De fleste af os har sikkert pludselig stået over for noget, hvor man sagde, det her, hvor er det smukt. Landet skal være yndigt, men det må ikke lugte. Frygtens tid er ikke forbi. Der er krig. Danmark er ikke stort. Det skal være løgn. Nu skal jeg vise dem. Ingen kan føle sig sikker. Gud bevarer Danmark.